Jeg forstår godt, at Michael Fenger ryster lidt på hovedet. Måske en lille smule ufortjent, at vi kommer igen i kampen her efter temmelig mange sløsede afslutninger, men ganske fremragende gået af den danske anfører, der sørger for, at Danmark heller ikke i deres 12. opgør med Finland taber eller spiller uafgjort mod Finland. Men lad os se op fra, at Bjarne konstaterer, 23-22 kan vi vel ikke være helt tilfredse med? Nej, det synes jeg ikke. Godt nok får vi sejren hive hjem her i sidste øjeblik, men spillet virkede ikke specielt godt her i anden halvleg. Vi kunne have lukket kampen i første halvleg, hvor vi havde masser af chancer til at komme afgørende foran med 10 mål, men de blev sløset væk. Og vi må sige, den lille finske genistreg her i anden halvleg med to mandsopdækninger rystede fuldstændig det danske angrebsspil. I morgen eftermiddag sender TV2 Sporten direkte fra Danmarks anden kamp i Fire Nationers turneringen. Det bliver Danmark-Ungarn kl. 15.40. Sandheden kan være farlig at lede efter. Det finder en mand ud af i den science fiction-gyser, vi sender nu. Hvorfor forsvandt mange efter en lille by havde besøg af en UFO i 1958? Og hvem er det så egentlig, der nu bor i Centerville, den hemmelige by?